Men er der nogle af grupperne her, som du tænker, der er lige noget, du er blevet fanget af, eller noget, du gerne vil for at tænke? Der var faktisk et bestemt billede, jeg blev fanget af. Og det var det der med det der ansigt der, hvor der var sådan et landskab, der kom ud fra ansigtet. Det var enormt smukt. Ja, det er det. Ja. Men vi kan være, vi bare skal blive bagfra. Så fordi faktisk så er det jo det sidste billede, eller den sidste statue, hun laver, Bobby Baker, hvor hun slutter med det der fantastisk. Og det er et billede, man simpelthen bliver nødt til at have med, når man har set på alle de andre. Selve dybden i billedet af kombinationen af landskab og ansigt, det synes jeg er meget kunstnerisk. Og der er meget dybde i det. Der er meget symbolik i det, ikke? Ja, der er meget symbolik i det, altså. Fordi hun kan tænke det samme, faktisk. Og netop helt bogstaveligt bygger bro. Men det kan være, vi kan selvfølgelig kigge på billedet, men det er det der med, at hun bygger bro, og det hun beskriver, og det hun fremstiller i billedet. Og det er jo som nærmest ligesom en historie. Altså, hun skaber en historie ud af billedet. Hvor hun et eller andet sted fortæller noget om sig selv og hendes indre. Det udspringer af billedet, synes jeg, rigtig meget, den der. Og mange af billederne har netop den her røde tråd, hvor historien den er, går igen et eller andet sted, men også det, at hun fortæller det fra dag et, og så ud i en lang linje, en tidslinje over hendes liv. Ja. Over den her periode. Ja. Ja, men det er rigtigt. Og det synes jeg er imponerende. Jamen, hun er jo fantastisk på den måde, ikke? Den måde, hun fremstiller det på også, og det er, hvor, som du siger meget rigtigt, at det er jo, det er sådan en til en, og det er historier, som selvfølgelig hænger sammen, men hun er fantastisk til at beskrive det i de her det billedsprog jo, ikke, som hun jo benytter sig af. Og nogle af tegningerne er jo sådan karikatur, andre er sådan lidt naivistisk på en eller anden måde, men hun kan jo begge dele, fordi hun er samtidig også en stor kunstner. Ja, hun er en meget stor kunstner. Glade for her på museet at kunne vise Bobby Baker. En udstilling, som består af Bobby Bakers diary drawings, og titlen er Mental Illness and Me. Det er en udstilling, vi har lånt fra Welcome Collection i London, som har taget Bobby Baker sådan lidt under vingerne, og det er et museum, som i hverdagen udstiller andre ting, men Bobby Baker er blevet deres kunstner og deres billede på og ansigt udadtil. Og Bobby Baker er en meget anerkendt og kendt performancekunstner. Og det, hun har gjort i forhold til udstillingen her med hendes dagbogsblade og dagbogstegninger, det er, at hun igennem et forløb på næsten 11 år har beskrevet sin sygdom og hele det forløb, hun har haft i forhold til den diagnose, hun får tilbage i 1996, hvor hun får diagnosen borderline. Og så ser man jo og kan læse i alle hendes værker her og alle hendes billeder, hvordan hun får arbejdet sig igennem det. Og som hun selv siger det, så er det en lang rejse, og vi får indblik i hendes liv og alt det, hun kæmper med. Og også, hvordan hun kommer ud på den anden side. Alt det, hun er op imod, men hvordan det så også til slut ender på med de gode ting og der, hvor hun er i dag. Men beskrivelsen her af Bobby Baker er jo, som man kan se på nogle af fotografierne her, i præsentationen. Hvad for noget? Hun er en rask kvinde. For eksempel her er hun midt i sådan en performance og en happening, hvor hun sidder på ladet af en lastbil og kører igennem Londons gader. Og imens så sidder hun og råber i en megafon, pull yourself together. Og det er jo sådan hendes måde at fortælle omverdenen på.
at prøve lige at give jer en, og tænke lidt mere over tingene, fordi det er jo sådan en sætning, hun eksempelvis har hørt mange gange, og så hvis man bare stikker den ud, også til almindelige mennesker, så giver det lidt stof til eftertanke. Så hun, kan man sige, puffer til verden, og puffer til andre mennesker på hendes helt egen måde, ligesom hun gør det med sine tegninger og værker her. Men det er meget sigende. Hun er jo en fantastisk kvinde med en livsvilje og en styrke, og hun har et stort, stort talent, kunstnerisk talent, og bruger det, samtidig med, at hun har også et helt almindeligt job og er husmor og alt det, man også forventer af kvinder. Men nok lidt svært at tolke på en måde, fordi at... Det beskriver det. Ja, undskyld. Altså, hun er fængslet, men det er af mennesker. Så det synes jeg er ret interessant, eller hvad? Fordi, hvordan skal man lige tolke det? Er det fordi, at der er alle det her behandlersystem, eller andet? Det må være sådan noget. Det tror jeg. Jeg tror, det behandlersystemet, hun føler sig fanget i. Det beskriver hun ved, at hun sætter de der mennesker i hendes omverden bliver til tremmer. Ja. Ja, så det kan være meget godt med mennesker og med gode hensigter, ja, og fagligheder og det hele. Men det er det der med, når man kommer til en ny behandler hver gang, så skal man der fortælle sin livshistorie igen og igen. Og igen og igen og igen. Ja, og jeg kan forestille mig også det der med, at man bliver fastholdt. Ja. Også lidt i det. Man bliver fastholdt i alle de der smerte og, ja, og ens fortid, hvor man skal fortælle om de der grimme ting, man, ja, har oplevet. Ja. Og, ja, og som har været en del af, at man er blevet syg. Mm. Ja. Det kender jeg også fra mig selv, at det kan være meget godt at gå til forskellige behandlingssamtaler og sådan noget, men det kan også godt fastholde ind i sygdommen. Eller Og ja, og i tankemønstre, og i, ja, og også i den tilstand, man er i, ja, eller den periode, ikke? Altså, man, det kan det. Ja, ja, hvor det er svært at finde et nyt blad, kan man sige, et ubeskrevet og et rent blad, hvor man måske, selvom man kunne have lyst til at sige, skal man ikke, kunne man vende det nu, ikke? Men så er der mange mekanismer i omverdenen, som gør, at man bliver fastholdt i det og fastlåst i det. Præcis, ja. Altså, ja. Jeg har jo selv prøvet at gå i behandling, og efter jeg er kommet ud af de fleste behandlingssamtaler, føler jeg mig mere fri. Mm. Jeg føler mig også mere normal. Mm. For jeg tror faktisk, man har meget brug for at føle sig som et mere normalt menneske. Mm. Det tror jeg ikke, man gør, når man er omgivet af sygdom, skal man sige på den måde. Nej. Så det tror jeg, det er det billede handler om. Ja. At hun føler sig fanget i behandlingssystemet. Ja, ja. Hun er jo virkelig også klemt inde, ikke? Altså hun er jo sådan helt, det er sådan et, ja, en akrobat, at hun foldet helt sammen. Ja. Og trykket, ja, inde i det der, og den firkant, der vender nedad der. Ja. Hun virker bange og ked af det. Og, ja. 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 Jeg hedder Shirley Ankerstjerne. Ja. Jeg er 31 år. Og jeg er på førtidspension. Det har jeg været, siden jeg var 22. Og jeg har en psykisk lidelse. Og det har jeg altid haft. Jeg har været igennem behandlingssystemet hele møllen igennem. Og jeg arbejder med kunst. Digital billedkunst. Og det er en af mine måder at penetrere mine følelser ud på.
Ja, det så har jeg ikke lige så meget med at sige. Du siger, at følelserne de kommer, de kommer ud på, men følelserne de kommer væk, eller hvad sker der med de følelser der? Fortæl mig en gang, at du lavede noget på computeren, ja, og på skadestuen, ja, og så mindskede stemmerne. Ja, det er rigtigt. Kan du fortælle noget om det? Ja. Når jeg laver billedkunst, så hjælper det mig til at finde en mere indre harmoni. Det hjælper mig simpelthen til at mindske mine stemmer. Og jeg har faktisk prøvet at sidde på psykiatrisk skadestue og lave billedkunst, og det beroligede mig faktisk. Så gjorde det i den grad. En slags personlig medicin, eller? Ja. Altså det er som en slags indre rejse ind i mit eget univers. Og jeg brænder virkelig for det, jeg laver. Og det hjælper mig. Det hjælper mig til. Og det er som, man kan kalde det en terapiproces. På samme måde som Bobby Baker, hun har lavet sin kunst også. Ja. Det her billede her, synes jeg også, er et meget, meget stærkt billede. Og man kan sige, selvfølgelig fordi hun arbejder med de her masker, eller med masken foran, og man får lov til at se ind bagved. Altså der bliver vi også klædt af, ikke? Fordi, ja, altså vi bærer jo alle sammen en maske i hverdagen, og vi har måske endda forskellige masker i løbet af en dag. Det der, det viser jo det, der er inde bag, som du siger, ikke? Det er rigtig godt, det er meget intenst. Ja, det er det. Og det kan jo, altså det kan have flere betydninger på den måde, netop at det viser både den grumme side, som du også siger, som ja, vi har alle sammen en mørk side, ikke? Mm. Og også nogle tanker, som vi måske nogle gange selv kan blive forskrækket for. Ja. Og er det det, hun gemmer, eller er det den kamp, hun også har med, ja, med livet, og det at være til, og livet er også død, sagt på en meget forenklet måde, men er det også det, fordi der er også noget meget noget krænende over det, må man sige. Jo. Så den spiller med døden, eller den grumme side på den vis også, ikke? Ja, det er altså, det er som om hun har to sider af sig selv. Mm. Den gode og den onde, eller hvad man skal sige. Altså det er... Hvis man så skal sætte det op imod den viden, vi så har om Bobby Baker, så beskriver hun også netop gennem sin bog, der, og det hele, som hun fortæller i sig selv, om sig selv i de der performances, hun laver, at hun havde den der maske på i lang tid, og troede, hun kunne skjule sig bagved den, ikke? Hun tænkte, jamen, jeg skal bare arbejde hårdt, jeg skal bare gøre alt for min familie, jeg skal bare hjem og gøre rent og lave mad, og så glemmer jeg, hvor dårligt jeg har det. Ja. Så den der maske igen, den tager hun på, ja, og så kører hun derudad og tror, at så forsvinder det dårlige, og der, hvor det går ondt, det forsvinder nok af sig selv. Og det gør det bare ikke. Ja. Jeg kender bare følelsen. Ja. Og så bliver hun alligevel indhentet af det, og bliver slået i gulvet til sidst, ikke? Hvor hun så må erkende, at der skal altså stærkere midler til, og hun egentlig har... Ja. En sygdom, hun skal i gang med at prøve at behandle. Så hun skjuler det bag masken. Ja. Ja.
Det her, det er meget dystert, synes jeg. Det vil være det rette ord. Mm. Fordi det er lidt sort. Ja. Og navnet Black Group Therapy, det siger jo også en del om, altså hvad det handler om. Altså, det er de små mennesker, der sidder derinde imellem. Det er nogle gode detaljer. Har du set dem? Ja, og der har netop lavet de der små tændstik. De sidder der hver især og kæmper med deres store problemer. Ja. Og forsøger at komme igennem det her mørke. Ja. Det er meget intenst. Ja, det er det. Ja. Man bliver næsten sådan helt skræmt. Og så alligevel, så er det så. Ja, altså man føler med de personer, der sidder derinde i mørket. Ja. Men tror du, at hun tænker Bobby Baker, at det her er positivt? Altså at den her gruppeterapi-situation, læser du det som, at hun synes, det er positivt at være i den her terapi? Eller er det noget negativt, hvor hun tænker, at det bliver bare alt for sort det her, fordi vi er mange? Det er jo et godt spørgsmål, for der er faktisk flere farver jo. Det er jo ikke kun det helt sorte, der er faktisk også nogle lysfarver, hvis man lige sådan lægger mærke til det. Så faktisk ind i de der hulrum netop, hvor de små mennesker, de også befinder sig, er der en farve mere, det er rigtigt nok, som er gul. Og så jeg tror, hun er splittet på en måde. Mm. Altså at hun både ser det som en meget hård ting, og det er det mørke, at det er hårdt at bearbejde, og det gør ondt. Ja. Det er helt ned til roden. Ja. Ja. Men samtidig så er der også det lyse, fordi at der er jo alt, som man siger, der er lys for enden af tunnelen. Ikke? Mm. Altså at et eller andet sted, så har det også noget positivt. Så det er forløsende. Der kommer en lysstråle en gang imellem. Ja. Og du kommer lidt, igennem det. Men jeg tænker nemlig lige, når jeg kigger på det der netop, om det kommer til at fylde for meget, om det er sådan, hun også tænker. Det kan godt være, det er godt det her med, at man skal lukke op for posen, og vi skal hjælpe hinanden, og det handler om terapi, og man skal tale om det. Ja. Men hvor det også kan komme til at fylde hele rummet, og hele verden, og hele livet. Og det er bare den der sorte sky, som hun samtidig også tager lidt afstand fra dig, og siger, jeg ved ikke, hvor meget det hjælper det her. Selvom der, som du rigtig nok siger, der er nogle lyspunkter, der er nogle gode lyse farver. Det er en måde at sige det på, jo. Ja. Altså, og male det billede, og så sige, se her, det er sådan, jeg har det, ikke? Ja, jo. Ja. Det er en meget konstruktiv måde at gøre det på. Ja, absolut. Og det, man så også bliver betaget endnu en gang her i forhold til Bobby Baker, det er jo netop det der med, at hun kan illustrere det. Ja. Hvordan maler man en situation, og noget, som man ikke er håndgribeligt? Ja. Noget, der foregår mellem mennesker i en terapi-situation. Ja, det er meget fantasifuldt et eller andet sted, den måde, hun har gjort det på. Fordi man kunne jo ikke, altså, et eller andet sted, så synes jeg, at det er jo svært at male en situation, mellem, som du selv siger, ikke mellem mennesker. Hvordan gør man lige det? Så jeg synes virkelig, hun har grebet eksempelsen af det. Ja, hvordan ser det ud, ikke? Og det er rigtigt. Ja. Det skal der altså en stor kunstner til at gøre, for at kunne sætte form på det. Mm. Hvis nu skal beskrive hende med tre sætninger som mennesker og som kunstner, hvad kunne det så være? Det er hårde betingelser. Du må også godt bruge fire. Det er også et eksempel med kraft, og der er forskel med kraft, og det er et af eksemplerne, synes jeg. Prøv at sige det igen. Jeg synes, det er et eksempel med, at hun får kraft, det er et af eksemplerne. Ja. Det synes jeg, Mia skal nævne, for eksempel. Ja. Det er forskellen på en kræftsygdom, og så har en psykisk sygdom. Ja. Det siger jo, det siger hun jo meget godt, også i billederne, også i teksten. Det, der sker til sidst i hendes forløb, det er, at hun får også en kræftsygdom, som hun skal, hvor hun skal igennem behandling. Og det, hun siger, det, blandt andet i forhold til omgivelserne, det er, at pludselig det, at det, midt i alt det tragiske, det at få en fysisk diagnose, det var faktisk meget lettere at håndtere, både for Bobby Baker selv, og så også for hendes omverden. Fordi pludselig så kunne omverden og familien spørge ind til, er der noget, jeg kan hjælpe med? Er der noget, vi kan gøre for dig? Der var sådan noget håndgribeligt, og noget, de kunne byde ind med. Og det havde været svært for dem at få hånd om i forhold til den psykiske sygdom. Nogle flygtede, det oplevede hun jo også. Nogle tog afstand, og nogle vidste ikke, hvad de skulle stille op. Men til snart det var en fysisk sygdom, så var det lettere at håndtere og lettere at gå til. En ting, som udtrykker hende, det er jo hele tiden kamp for normaliteten. Mm.
Altså hun har jo virkelig en stærk kamp for at bevare normaliteten. Kan du sige noget mere om det? Altså det du tænker på, det er undervejs i hele forløbet med, at hun hele tiden kæmper for at holde fast i sig selv, i den normale rolle. Ja, altså, og det var jo det, hun egentlig troede i lang tid, det, at hvis hun bare fastholdt alle de roller og de mønstre, hun havde som husmor og som medarbejder i en virksomhed og som familie, den samlende i familien og alle de der ting, og den udadvendte og den, der satte ting i gang og sørgede for at invitere gæster og det der, så troede hun jo, at hun kunne holde fast i det og undgå det dårlige, ikke? Altså slippe udenom det og, det, som du kalder det, unormale, ikke? Så hun holder fast i normaliteten, og så der er jo de der sider af hende hele tiden, hvor hun til sidst må give slip, fordi det er, hun kan ikke styre det længere, hun kan ikke kontrollere det, hun ryger ud i alt for meget alkohol, og hun har det utrolig svært og rigtig hårdt. Så selvom hun kæmper for det, så må hun give slip til sidst, jo, og så søge hjælp andre steder. Og meget af hjælpen får hun jo i sin egen, giver hun jo sig selv, i og med at hun kan de her ting, og hun arbejder med kunsten, og hun har det med sig, og hun er fantastisk dygtig. Hun har jo gået på kunstskoler på akademi, så hun er jo en skolekunstner og en meget respekteret og anerkendt kunstner. Og hun forstår jo så det her med, altså det er jo netop en brobygger, som du siger. Hun kæmper med det normale, men hun fortæller om sin sygdom på den her måde via sit kunstneriske talent, ikke også? Så den går jo mange veje. Hun forstår at formidle det, hun forstår at bruge det indadtil også, ikke? I sin egen virksomhed, eller sin egen métier, kan man sige, derfor det bedre. Hvis jeg skal beskrive bare en kort oversat til, hvad hun er, det er, at hun siger aldrig, at jeg er borderline. Jeg er lidelsen. Hun kæmper altid for at komme ud af den. Og det synes jeg er fantastisk ved hende. For ellers tror jeg ikke, hun har fået det så godt i dag. Så du ser det som noget specielt, det der med, at hun tager det valg, at hun skal ud af det. Ja. Og hun vil ikke blive i det, så hun skal videre. Ja. Og, jeg har ikke tid til at være sindssyg. Nej. Jeg har ikke tid til det. Nej, der er for meget andet. Der er for meget andet, jeg skal nå. Ja. Det styrer. Men det har du ret i, ja. Hun tager den ikke på sig på den måde, at hun siger, at den skal jeg ud af igen, det her. Jeg skal løse det. Nu er det selvfølgelig en kunstting, den her, men tror du, det kan hjælpe folk ikke at tage diagnosen på sig, eller kan det faktisk være det modsatte? Eller hvad har du set det? Hvad tror du på? Tror du på noget med det? Jeg tror på den ene side på, at man skal selvfølgelig forholde sig til det, der er. Men jeg tror ikke, man skal tage det på sig som et vilkår, og det er det, man skal leve igennem. Der skal man se ud over det. Og der er det jo helt rigtigt, som både Søren og Bobby Becker udtrykker det, at man skal se sig ud over det, man skal ikke tage det på det, man skal ikke blive i det. Så vidt man kan, skal man videre. Og det er sådan set også, det er Shirley fortæller lidt om, at hun opdager efterhånden, at hun blev fastholdt for meget. Ja. Det er også noget af det, hun lagde op til i hendes anmeldelse, at man kan fastholde sig i diagnosen. Ja. Så man skal i gang med. Man skal holde fast i andre ting af sit liv, så det ikke er diagnosen, der fylder det jo. Men hvad så nu? Har hun et liv efter sin psykiatribillede, eller hvad var hun tager hende nu? Nu er hun en travl kunstner på fuld tid, som tager rundt og sætter udstillinger op og laver performances, og holder foredrag og oplæg, og der er fuld fart på sådan stadigvæk. Selvom hun hun passer også tingene derhjemme, selvfølgelig, hun har en mand og nogle gange. Men er de stadigvæk fyldt med blodige knive og psykiatri eller lidt andet? Hvor er hun henne nu? Hun er ude på den anden side, og det er ikke det, der fylder hendes liv mere. Det går mere i retning af performances, men hun vil jo altid, hun er jo sådan en person, der altid vil have en kommentar, der altid vil kunne sætte billede på, der altid vil kunne sætte form på det, der sker i samfundet. Altså, og det er jo også en af kunstnernes fornemme roller, det er det at kommentere og forholde sig til, hvad er det, der sker også omkring mig. Hvad er det, der sker i verden. Og der vil Bobby Becker altid have, om det er miljøet, om det er verden som sådan, eller det er det, der sker imellem os mennesker. Så er hun en sådan karat, at der er en kommentar, og der er en måde at udtrykke det på.
det billede, det siger mig rigtig meget om hende, synes jeg. Det er meget intens, fordi at personen græder. Det er sådan, jeg opfatter det i hvert fald. Man kan sikkert tolke det på mange måder. Men, det er som om, at personen er muret inde bag den her sorg. Det bliver sådan helt regntæt af, ja. af tårer. Ja, det er nærmest et helt fængsel. Ja.